Ja, hej. Det er den anden bror, der bruger Minecraft of Denmark. Nå, men ja, det er fordi, jeg vil gerne vise jer, hvad der er bygget i den her server, jeg spiller på. Jeg giver også gerne IP'en til den. Det er en server til det crackede Minecraft. Jeg vil gerne vise jer de fede ting, der er blevet bygget af ting, hvor man selv har samlet dem. Og så, ja, jeg synes, det er nogle ret seje ting, de har bygget. Men jeg må indrømme, der er nogle af dem, der er rimelig store også. Det der er tårn, lige derovre på skærmen, det er altså et af mine venner, der har bygget det, som hedder Peter. Og så går vi herom bagved. Går vi lige om og kigger lidt. Okay, jeg bygger mig lige op her, så jeg kan komme op og se. Så er der også nogle ret fede ting her, synes jeg også. Undskyld, jeg har lidt problemer med at komme op, men der er nogle ret fede ting, der er bygget her rundt omkring. Der er det store diamantblokketårn der, og så er der en tårn derovre. Det her er også det her bygningsværk her. Undskyld. Så det her bygningsværk her. Og så er der selvfølgelig også husene, der er her rundt omkring. Men ja, så det var... Og så, vent, nej, jeg skal da vise jer det her tårn også. Eller hotellet. Hotellet er også meget fedt. Ja, jeg venter lige på, at han giver mig lov til at komme ind. Jeg siger bare, at jeg ikke kommer at lave en film. Så. Nå, okay. Nu er vi så inde. Nu vil jeg gerne... Nu kravler jeg lige lidt op af her, så I kan se forskellige værelser og sådan noget, der nu er. Altså, det er ikke nogen store værelser, men der er værelser på et hotel, og det hele. Alt, hvad du har brug for. Går videre op til den næste her. Kan jeg også se, jeg har noget her. Der er et lille værelse her. Så jeg tror, det er vist nok kan have ved siden, eller nogen, der har en ulv som kæledyr, der er lige der. Ser den ikke bare nuttet ud. Nå. Men så kan jeg lige gå op på taget, hvis der er lidt mørkt her. Lad os sætte nogle fakler. Hov. Ups. Og der. Okay, sådan. Nu er vi oppe på toppen med den her. Så er der lige nogle fakler lidt her for sjov. Okay, her. Men det var jo så faktisk, at jeg gerne vil vise jer for den her gang. Håber I abonnerer, subscriber, så I kan se mine andre videoer, der kommer op snart. Og så håber jeg, at I vil følge med og like dem, rate dem og hvad I nu ellers har lyst til. Håber jeg da gerne, I vil det. Men ja, ses drenge. Jeg stopper nu.